Her står jeg så, formand for Social Alliance, ude ved nogle træer, praktisk natur, og jeg vil gerne snakke lidt om miljøet. Miljøet, vi vil rigtig gerne passe godt på den her verden, altså vi kan jo godt lide det vi har, vi kan jo lide alt det her. Så derfor vil vi gerne sige, at det vi sådan set, det er vi vil behandle vores miljø rigtig, rigtig godt, så i fremtiden kan vi leve i den her verden uden at blive syge, og vi vil rigtig, rigtig gerne have flere vindmøller rundt omkring, så vi kan, og det kan vi så for eksempel, det kan give et godt tilskud til nogle solceller, vi kan have på tage, som vi for eksempel også har her på Handelsskolen. Så står jeg her, formand for Social Alliance igen, og jeg vil gerne snakke lidt om militæret i Danmark. Jeg synes, det er utroligt godt, at vi har det her forsvar i Danmark, fordi det holder os trygge, og vi er klar på, at der ikke skal ske noget i vores internationale samfund. Også her i Social Alliance, vi synes, det er utroligt godt, at vi er medlem af EU, og vi vil gerne blive ved med at være medlem af det. Vi kan godt lide den tryghed, det skaber at være med i det her EU, og vi kan også godt lide handlingsmulighederne, vi får ved at være medlem i det, så vi står inden for, at Danmark bliver ved med at være medlem. Også de sociale alliancer vil gerne arbejde på, at uddannelsen bliver ved med at køre på det store plan, som det allerede gør i forvejen. Lige nu, der står vi på Skive Handelsskole, og vi kan se, at de blandt andet er med til at køre det utrolig gode plan ved at investere i sådan nogle nye bygninger her og sådan en stor flot skærm. Vi står her i Social Alliance. Det vi sætter meget mærke på i Danmark, det er, at vi simpelthen vil have stoppet, vi vil have legaliseret hash. Og grunden til, at vi vil det, er, at vi vil have stoppet bandekriminalitet, så staten kan tjene penge på at sælge hash, i stedet for at alle banderne egentlig gør det ulovligt. En af de andre grunde, det er også, at politiet måske kan få lidt mindre arbejde, så vi sparer nogle penge på, og ikke altid have de politimænd. Og så med det, der tror jeg lige, at jeg vil fyre for den her bumkarl. Nu er jeg jo for Social Alliance igen, og vi er simpelthen ude og snakke med nogle unge om de måske er blevet mobbet i deres sociale miljø. Jeg sidder her med Jonas Munklov, og jeg vil gerne stille dig på spørgsmål. Jo. Er du nogensinde blevet mobbet i dit miljø i skolen? Ja, det er. Hvordan gik det ud på? Jeg blev kaldt Tyk. Det er en af dem ting, vi oplever rigtig meget, og det er derfor også her i Social Alliance, vi vil undgå det her sociale miljø med mobning. Vi vil have, at der skal være plads til alle unge i de sociale miljøer. Så står jeg her igen, og en af de ting, jeg også kan snakke om, det er vores samfundsøkonomi. En af de ting, vi vil gerne vil have, det er, at vi får fjernet topskatten, fordi vi synes ikke, det kan være helt rimeligt det der med, at dem, der faktisk tjener rigtig, rigtig godt, de har topskatten, hvor de normale lønnede, de bare har normal skat. Så vi vil gerne have dem, der bliver godt lønnet, kommer ned på normal skat, for de har jo kæmpet på den uddannelse, de har, og for at tjene så godt. Så kan man jo bare lave make it rain. Også her ved Social Alliance har 4 mærkesager, og vi har 4 slogans. Det første mærkesager, vi går meget ind for, det er fri hash, hvor vi siger mindre kriminalitet. Så går vi ind for fjern topskatten, skab arbejdsglæde, fjern topskatten, miljøet, støt dit eget helbred. Så går vi ind for aktiv dødshjælp, alle har ret til en værdig død.